Kun på grund af Madame de Villeparisis ildebefindende aflagde Monsieur de Charlus måske for første gang i sit liv besøg på denne tid af døgnet. For med det særlige karaktertræk, der kendetegnede familien Germont, som i stedet for at tilpasse sig det mondæne liv, lod det mondæne liv tilpasse sig deres personlige vaner, plejede baronen, der reserverede denne tid af dagen til at læse, ved efter gamle nipskindstande osv., aldrig at aflægge besøg før mellem 4 og 6 om eftermiddagen. Klokken 6 gik han i joggingklubben eller tog en tur i Boulogneskoven. Kort efter kastede jeg mig igen tilbage for ikke at blive set af Chupien. Det var snart den tid på dagen, hvor han tog ind på kontoret, hvorfra han først kom tilbage til middag, og endda ikke engang altid da, efter at hans niece for en uge siden havde taget sine lærlinge med sig og var rejst ud til en kunde på landet for at gøre en kjole færdig. Da det derefter gik op for mig, at ingen kunne se mig, besluttede jeg mig for ikke at lade mig forstyrre igen, så jeg ikke, hvis nu miraklet skulle ske, gik glip af mødet, som det næsten var umuligt at håbe på, mellem insektet, der ankom langvejs fra, udsendt som ambassadør, og jomfruen, som havde ventet så længe. Jeg vidste, at denne ventetid ikke var mere passiv end hos handblomsten, hvis støvdrager spontant havde vendt sig, for at insektet lettere kunne tage imod den. Den hundblomst, der var her, ville, hvis insektet kom, ligeledes koket bøje sine grifler, og som en hyklerisk med fyre i ungmø, umærkeligt møde det på halvvejen, så det bedre kunne trænge ind. Inspirationen fra Proust. Hvad skal man dog sige? Jeg tænker ikke på sporet efter den tabte tid som et værk, man læser, hvis man dermed forstår, at nu læser man det fra begyndelsen til enden, og så er det gjort. Har du læst Proust? Ja, det har jeg. Jeg tænker mere på det som en praksis, noget man i en periode gør og går til og fra, og noget man i andre perioder overhovedet ikke gør. Og noget, der så måske derfor, fordi man i de førstnævnte perioder har været der en del gange, så ligger et eller andet sted og er noget, der melder sig en gang imellem. Og som årene går, og det gør årene jo, så bliver det sådan et landskab. Landskabet, som på sporet efter den tabte tid udfolder sig i, det bliver et landskab, ligesom hele livet er et landskab, og det bliver et sted, man må forsøge på at orientere sig i, kortlægge, placere sig selv i det omfang, det nu kan lade sig gøre. Det bliver med livet, og det bliver med på spor efter den tabte tid, ligesom Joseph Brodsky, han beskriver det i Venedig, når man er der om vinteren. Om vinteren er der tåget. Man kan ikke se en hånd for sig, når man rækker sin hånd ud sådan her, så kan man ikke engang se lillefingeren derude, der er fuldstændig tåget. Men, siger Brodsky, tag det roligt, du skal nok finde hjem igen. Når du går ud i tågen, så danner du sådan nogle tunneller eller tunneler. Det er et standende problem i min familie, om det er en tunnel eller en tunnel. Men sådan nogle danner man i tågen. Og så når man går hjem, så skal man bare gå i den tunnel, man selv har dannet, og så skal man nok finde tilbage. Og det man jo opdager, at man har gjort, når man sådan i årens løb har beskæftiget sig med på sporet efter den tabte tid, det er, at man har skabt sin egen tunnel i det der landskab. Man finder på en eller anden måde tilbage igennem det der pruske landskab, og man møder også nogle ting, som er blevet deponeret, så at sige, langs vejen, på vej ud. Man møder dem også på vej tilbage. Jeg tænker meget på værket, ja, som et landskab og som et sted, hvor jeg møder nogle oplevelser, nogle fænomener, nogle orienteringspunkter, noget, som måske kan være nogle koordinater, som kan hjælpe en til at få skabt et kort over sit liv, og måske opleve den der lykke, det ganske korte øjeblikke er, når man forstår sig selv i en sammenhæng, når man ser sig selv på kortet, på
livets store kort, måske også på Prousts store kort. I kender jo helt sikkert alle sammen nogle af de allerførste linjer her. Ikke? Et menneske, der sover, holder i en cirkel omkring sig timernes tråd, årenes og verdenernes orden. Instinktivt rådfører man sig med denne orden, når man vågner, og læser ud af den det punkt på jorden, man befinder sig i, og hvor lang tid der er gået, indtil man vågnede. Man vågner, man skal have dannet sig et kort, man skal have placeret sig et sted på det kort. Ja, og som årene går, så får man da i det mindste skabt nogle tunneller rundt i landskabet, og når man så, som når årene rigtigt langt er gået, begynder at få en fornemmelse af, at nu er man der, hvor man bevæger sig tilbage igennem tunnelen, så møder man de her forskellige punkter, og to af dem er måske nogle oplevelser af døden og nogle oplevelser af lykken. Og jeg synes, at når man bevæger sig gennem tunnelen, hvad så end det nu er frem eller tilbage, så er der disse oplevelser, man får foræret. Ikke fordi man fortjener dem, ikke fordi man har øvet sig på det, ikke fordi man har indstillet sig på det, eller er stensikker på, at lige nu kommer det, men man får dem foræret, netop som det Proust han kalder den viljesløse eller den ufrivillige erindring. Pludselig er det der. Det er ligesom, for nu igen at tage Venedigs landskab, ligesom når man bevæger sig omkring i Venedig, som er en labyrint, og hvor man godt kan forsøge at gå planmæssigt og efter et kort, og det går helt sikkert forkert, men lige pludselig er den åbne plads der, lige pludselig er den store himmel der, som man bedst, som man allermindst venter det, og man troede, man var på vej til noget helt andet, men lige pludselig er det der, lige pludselig er oplevelsen der, og så er det, at man synes, at nu kan man godt igen placere sig selv på kortet. Så tror jeg, det er tvivlsomt, om han ville være blevet optaget på forfatterskolen. Og jeg tror, han ville have haft det meget, meget vanskeligt på nogle af de kurser i creative writing, som amerikanske universiteter udbyder til den amerikanske skriveløsende middelklasseungdom. Og man skal bare tage nogle af de dogmer, eller om man vil, klichéer, der trives på de her kurser i creative writing, for at forstå, hvor skæv Proust ville have været i den sammenhæng. Tag nu for eksempel det dogme, der siger, show it, don't tell it. Man kan indvende, at Proust jo om nogen er en visuel forfatter, en forfatter, der kan bruge lange, lange sætninger, side op og side ned, på at gengive lige præcis, hvordan verden ser ud for et menneske, der betragter den. Ligesom de impressionistiske malere, der omtrent på samme tid åbnede maleriet for netop det, ikke at vise verden, som vi tror, den er, men sådan, som vi rent faktisk oplever den. Og alligevel, så er det jo ikke nok, hvis man skal karakterisere Proust, at kalde ham en visuel forfatter. Han nøjes ikke med at vise det, han fortæller, og det i den grad. Han associerer, han fortolker, han fabulerer, han reflekterer, han karakteriserer, sådan som vi hørte i det smukke stykke, som Niels Lyngsø læste for os. Med andre ord, han kan slet ikke nøjes med bare at vise os. For ham er det at vise og det at fortælle nogle fuldstændig uadskillige størrelser, som derfor allerede sprænger rammerne for det her dogme, der fortæller os, at vi kun må vise tingene og for Guds skyld ikke må fortælle dem. Selvom vi jo er forfattere og ikke filminstruktører. Det næste dogme, der falder i øjnene i forhold til Proust, det er kill your darlings. Det skal man, hvis man går på forfatterskolen. Det skal man, hvis man vil gennemføre et kursus i creative writing. Og det er måske ikke tilfældigt, at det netop er i Nordamerika, på nordamerikanske universiteter, at netop dette dogme er blevet fraseret på den måde. Kill your darlings. Der er jo dels et element af vold i denne her sentens, men der er jo også en nordisk, dybt protestantisk, forsagende filosofi bag en forestilling om, at vi skal være sparsommelige, når vi er kunstnere. At vi skal være nøjsomme,
at vi netop skal koge ind og forsage æstetikkens fristelser. Der er jo faktisk netop en dyb skepsis mod det æstetiske til fordel for det etiske, for nu at tale med Kierkegaard, som ytrer sig i dette dybt protestantiske slogan Kill your darlings. Og hvis der er noget Proust ikke kunne drømme om, så er det jo netop det. Dels er På sporet af den tabte tid jo, som vi allerede har fornemmet, en lang kærlighedsroman blandt mange de andre ting, den er. Men ikke bare er det en roman, der i den grad handler om kærlighed, den handler også om kærligheden til verden, kærligheden til det at skrive. Og på den måde er Proust jo, i stedet for at repræsentere denne nordamerikanske, nordeuropæiske, protestantiske, puritanske skepsis over for det æstetiske, tværtimod et barn af en katolsk, jødisk verden, en verden, der i kraft af det jødiske netop elsker ordet, elsker refleksionen, og som i kraft af det katolske åbner sig for alt den ambivalens, som den protestantiske verden altid har forsøgt at hegne i. Så også hvad det slogan angår, er Proust jo fuldstændig uegnet til at gøre sig på et kursus i creative writing. Dertil kommer noget andet, som er sådan et mere sociologisk fænomen, hvor man, hvis det er tilladt, kunne anlægge næsten marxistiske briller og prøve at undersøge, hvordan forfattere i dag egentlig rekrutteres. I dag stammer de fleste forfattere jo gerne fra middelklassen eller den lavere middelklasse, og det at komme fra den lavere middelklasse giver forfatteren en særlig credibility i den litterære verden. Det gjorde Proust ikke. Proust var en overklassesøn, der endda benyttede sig af sine grænseløse privilegier til at være uendelig lang tid om at komme i gang. Så også på det punkt viser han sig fuldkommen uegnet til at gennemføre et kursus i creative writing. Og endelig så er han fuldstændig uden den dårlige samvittighed på kunstens vegne, som kommer til udtryk i det her protestantiske motto. Hele den der dårlige samvittighed over for at være kunstner, som jo faktisk kommer til udtryk der, fordi man inderst inde, som den protestant man jo er, ikke rigtig selv synes, at det er ordentligt arbejde. Så derfor starter man med at dræbe det, man elsker, og vise, at man kan arbejde ved at barbere sig ind, spæge kødet og være sparsommelig. Endelig er der et tredje dogme, som er lidt mere ambivalent i forhold til Proust. Man siger nemlig også på de her kurser i creative writing, write what you know. Underforstået, du skal ikke begynde at skrive om noget, du ikke kender til. Du skal skrive om noget, du kender til. Og der ville man jo egentlig sige, at der kunne Proust måske godt være med, fordi han jo i den grad har baseret sit store værk på sin egen oplevelse af den tid, han har levet i, af de mennesker, han har kendt. Ligesom vi jo godt ved, at bogen rummer lange stræk, som har mere eller mindre selvbiografisk karakter. Og alligevel, så tror jeg også, at han der falder udenfor. Og det er der, jeg nærmer mig det punkt, som har været min berøring med Proust, blandt de mange, som er mulige. Det, som Proust nemlig gør i sit enorme værk, det som for mig er det fuldstændig enestående på den tid, han skrev det, det som er fuldkommen fornyet, det er, at han placerer romankunsten i et fænomenologisk rum. Han åbner, som den moderne og også modernistiske forfatter, han er, den kløft, som jo i virkeligheden altid har været der, den kløft, der findes mellem fortællingen og det fortalte, mellem sproget og verden, mellem jeget og sin omverden. Og en måde at læse Proust på, en måde jeg har levet med ham på, har netop været hele tiden at forfølge netop det tema, hvordan verden for så vidt er noget, vi ikke kan vide, fordi den er derude, og vi er spærret inde i dette jeg. Der er et sted i bogen, jeg kan ikke huske, hvor det er, hvor han netop taler om, at jeget er som et fængsel, men ikke et ubevægeligt fængsel, hvorfra man forsøger at nå yderverdenen. Det er et tema i kærlighedshistorien, ikke mindst i Swans kærlighed, dette med at forsøge at nå den elskede, men også dette med egentlig at misforstå, hvem den elskede er. På et tidspunkt siger han jo så berømmeligt,
egentlig var hans rige type. Men han formåede i kraft af det, som Stendhal har beskrevet som krystallisering, hvor Stendhal jo forestiller sig, at han nævner det her med, at hvis man sænker en pileklist i saltgruberne i Salzburg og tager den op efter at behøve venden, så vil de døde grene være besat med saltets iskrystaller. Og han siger, sådan er menneskehjertet. Hvis man sænker billedet af den fremmede tilpas længe ned i vores hjerte, så kommer hun ud igen, eller han for den sags skyld, som en gud eller gudinde. Det er Swans konflikt. Det er et tema, denne ironi i forhold til kærligheden, er et tema, der går igen undervejs gennem Proust. Men det hviler jo på den grundlæggende fænomenologiske iagttagelse, at verden findes kun for så vidt, som vi oplever den, og vi er der kun til at opleve, fordi vi hele tiden er i det her frugtbare, men ofte ironiske spændingsforhold til en verden, vi ikke helt kan kende, og som vi derfor heller ikke kan tilfredsstille skrivekursernes krav om kendskab, når vi giver os til at skrive. Monsieur Proust skærpede over følsomhed, forbundet med astmaen, viste sig på mange måder. Han kunne for eksempel ikke tåle parfumer, ikke engang blomster, selvom de duftede svagt. Nogle få gange bad han sin mand køre sig til Chevreusdalen for at se æbletræerne og hvidtjørnen. Monsieur Proust blev siddende i bilen og beundrede derfra de blomstrende træer og busk. Så bad han Odilon skære en gren af til ham, som han så betragtede gennem bilruden, nogle gange i ret lang tid. Et andet eksempel. En aften skulle han i byen i kjole og hvidt, havde jeg lagt et par hvide, meget elegante og rene handsker frem. Og jeg havde lige fået dem renset. Det var i begyndelsen, hvor jeg ikke vidste bedre. Jeg rækker ham pelsfrakken. Han tager den på. Han er i godt humør og lærer noget. Da han går hen for at tage handskerne fra den lille sølvbakke, holder han pludselig op med at ligge og ser på mig med et grænsende blik. De handsker er blevet renset. Jeg prøver at se uskyldig ud. Det tror jeg ikke, monsieur. De lugter af rensevæske. Jeg havde forinden snuset grundigt til dem for at sikre mig, at de ikke lugtede. Jeg gør det igen og siger, monsieur, der er garanteret ikke noget i vejen med dem. Jamen, de lugter af rensevæske. Hent nogle andre til mig. Jeg bøjede hovedet og sagde, javel, monsieur. Jeg begik aldrig den fejl igen. Men det var ikke kun lugtende, som alle astmatikere nystandere skulle hele tiden pudse sin næse, når han havde et anfald. Derfor lå der altid stabler af lomterklæder på det lille anretterbord ved hans seng. Når han havde tørret næsen én gang med et af dem, uden nogensinde at pudse næsen, smed han det på gulvet og så fremdeles. Straks efter min ankomst til Boulevard Haussmann, hvor jeg faldt i ekstase over stoffets høje kvalitet, forklarede han mig, at han ikke kunne tåle andet, fordi hans slimhinder var så sarte. Lige efter første verdenskrig, da min søster Marie var kommet for at hjælpe mig lidt, bad han mig købe nogle lomterklæder. Jeg siger til min søster, tag hen i Beaumarchais og køb nogle virkelig gode lomterklæder, de fineste de har. Lomterklæderne var meget kønne og meget fint vævet og med et smukt broderet initial. Jeg får straks en fornemmelse af, at de er lidt for grove. Jeg viser dem til Monsieur Proust. Han kaster et blik på dem og siger, det nytter ikke noget, Celeste. Men jeg vil aldrig bruge de lomterklæder. Gør med dem, hvad de vil. Men Monsieur, når de først er blevet vasket og strøget, så lover dem for, at de vil være mindre stive. Han siger ikke noget. Jeg vasker dem. Stryger dem meget omhyggeligt. Og en dag blander jeg dem sammen med de andre. Efter han har fat i et af dem, sender han bud efter mig. Celeste, jeg har jo sagt, at jeg ikke kan bruge disse lomterklæder. Det er hverken en fix idé eller en grille. De er ikke tynde nok. De får det til at klø i næseborene og får mig til at nyse, og det er altså skadeligt for min astma. Så vær rar ikke at give dem til mig igen. Jeg vil prøve endnu en gang. Jeg vaskede og strøg dem flere gange og blandede dem sammen med de gamle. Først reagerede han ikke. Han ventede til at komme ind til ham i en anden anledning.
Da jeg trådte ind, holdt han et lomterklæde i den ene hånd og en lille neglesaks i den anden. Han ser på mig med sin urokkelige venlighed. Kære Celeste, jeg kan se, at I overhovedet ikke har forstået det. Han gav sig til at klippe i et lomterklæde med saksen. Han stansede først, da det var klippet helt i laser. Har de nu forstået det? Få det ind i hovedet en gang for alle, Celeste. Lomterklæder er ligesom sko. De bliver først behagelige, når de har været i brug. Lad os fremover nøjes med de gamle. Jeg vil gerne åbne ind til rummet her, som består af altså 25 års arbejde og 100 års receptionshistorie. Og det vil jeg gøre med noget, som også for at sørge for, at selve velkendtheden, for det der er jo meget af også hos Proust, selvom han skriver sig langt ud over det. Mange af jer kender godt dette billede, som er det sidste egentlige billede, der bliver taget af Proust efter en udstilling. Han ser både lykkelig og også ekstatisk ud, og samtidig også, hvis man går tættere på, ser det rigtigt på et foto, stærkt mærke. Det befinder sig midt inde i kapitlet om Torkel Hansen. Torkel Hansen havde et mellemværende med Proust til at fremsætte en tese, at han havde et Proust-kompleks. Og jeg ved ikke, om Poul Behrend er til stede, men Poul Behrend hjalp mig et godt stykke på vejen, for jeg skulle også ud af Torkel Hansen igen. Torkel Hansen, der opfattede Proust først som en livsbekræfter, og da han møder André Gide, søger, hvad man næsten kunne kalde en tilflugt, der opfatter han Gide som en livsbekræfter. Så altså et bare et kapitel, der hedder, og Proust befinder sig midt ind i det, at bekræfte eller forsage livet. Men billedet her går videre hos Henrik Bjelke. Henrik Bjelke, som jeg holder ufattelig meget af. Hans forfatterskab er stærkt underkendt, og det ville være fint, hvis Anders Schul Rasmussen også havde været her, der har været med til at lave et fortræffeligt værk, antologi, som jeg også bidrager til, blandt andet med det her digt. For vi skal have et digt. Det er jo pausen, som får fylde her. Bjelke var både digter, skal vi huske, og romanforfatter, vist nok. Ikke mindst med Saturn, som vi stadig ikke kan forstå, hans hovedværk. Prøv at lytte til det. Det er Henrik Bjelkes, efter min mening, eminente fortolkning af selv samme billede og hans forståelse af Proust. Og jeg mener, at dette, man finder analyse, lang analyse af digtet i bogen også her, som man kan gå videre med, hvis man synes, at noget er mærkeligt. Det er et meget mærkeligt. Og det har form som en Giacometto-statue. Digtet hedder Giacometto-statue af Marcel Proust. Hans hoved er tykt i den kolde sommer. Øjnene er tykke af tilbageholdt gråd. Over hvad, ved han ikke. Men måske natten er en sygdom, man længe må rekonvalisere sig efter. Et døgnrytmisk angreb af søvnens mikrober. Under mærkelige pinsler for hans fortykkede, tvangsproppede hoved, som indeni presses af øjnenes kirtler, og udenpå er atmosfærens helt normale tryk, der nu hviler utåleligt på hævelsen. Hans øjne er tykke i den kolde sommer. Tykke af at se for meget, og af at græde, og af at græde af at le. Stille hoster han sig igennem sommerens første pollenmåne. Allergisk over for partikler, lyde, for lave varmegrader, forkert barometerstand. Isoleret i uatmosfærisk varmluft, bestrålet af korkioner, lagt til sengs i stilhedens kumme, frit overladt til hjernens og hormoncentrenes utopier, her embryonisk jaget ind i en ny og langt mere moderne modermaves kraftfelt, højaktivt, polymorft skabende, bliver hans hoved tømt. Tyndt og til at bære, født ind i symbolernes verdensbillede, hvor intet smerter. Der bliver Proust på mange måder stående i det samme billede. Og der er jo altså en dialog, der etableres her mellem to forfattere om et billede. Der er dialoger på kryds og tværs, som er etableret
Bogen er struktureret meget enkelt. 25 kapitler om 25 henholdsvis oversættere, kritikeres, forfatteres forhold til Proust. Alle bliver målt og vejet. Alle bliver læst færre, ikke Lars Bukdansk. Altså jeg stiller mig ikke ind foran, det gør mig, og jeg er heller ikke i de ting, vi lavede fælles på grundlag. Det gør man simpelthen ikke ved Proust. Så er man, som han selv siger, hvis man ikke betjener sig instinktet, en nar. Der fik du den, Lars. Selvom Bukdal også laver andet godt. Noget af det, som er væsentligt for mig at understrege her også, det er, at det jo selvfølgelig er temperamenter, der står bag deres, det gælder Bjørn Bredal, det gælder Jens Christian Brøndal, der har skrevet kapitler om hver, så det er jo en stor glæde at have her i dag. Og de er meget forskellige, de to kapitler. Det er ikke sådan, at man kan lægge det ene oven i det andet. Det er vel sådan, at man kan sige, at det er 25 temperamenters opfattelse, læsning og forsøg på at henholdsvis fortolke og levendegøres brug af Proust gennem deres egen praksis, hvad enten det er forsker, som forsker, forfatter eller formidler. Pointen i det er jo selvfølgelig også, og det lå der jo i den første tekst, jeg læste for jer, nemlig min egen, der må og skal være selvinvestering. Det duer ikke kun at forholde sig som forsker til Prousts værk. Det er jo det, der egentlig er pointen ved at bringe 25 sammen. Udover at fortælle en litteraturhistorie, som bliver fortalt første gang med dette værk. Det er også vigtigt at rette nøje opmærksomhed på, hvad skete der i det, jeg deler op som tre epoker. Altså Proust læst biografisk, Proust læst som moderne roman, Proust i dansk skønlitteratur. For eksempel vil jeg om den danske skønlitteratur ikke påstå, at for eksempel Søren Ulrik Thomsen, der meget gerne ville have været her, men læser op i Viby i eftermiddag, er en proustianer, eller at han har brugt Proust specielt meget. Men der er et eksempel på, at jeg trækker et arbejde fra et tidligere arbejde med Thomsens forfatterskab videre ind i et kapitel, hvor jeg selv for egen regning danner nogle forbindelser mellem Thomsens måde, hans optik, poetiske optik, æstetiske jugement og så Proust. Og der opstår nogle interessante ting, f.eks. i nogle af de dele, som så får et nyt lys i og med, at de bliver placeret sammen med Proust. En anden slags dialog. Og det, jeg håber på med bogen, som jeg skriver i forordet også med kursiv, det er, at bogen kan bruge, vil blive brugt, eller bliver, at den kan bruges, den har en anvendelighed på trods af sin kolossagtige status eller størrelse. At gå på opdagelse i rum efter rum, møde ansigter bag ansigter uden noget bag, fare vildt i sine egne forestillinger spejlsag, søge og søge videre og gradvist fornemme, vejene lukker sig bag til, mens rum forude står på vid gab. Læse målrettet videre, men hele tiden finde noget andet, end man ventede af den samme sætning, der drejer sin kube, indtryk omkring indtryk, trækker sine tråde, løsner sit lys, blotter sit mørke, susende tomhed, og pludselig står foran et rum, man ikke kan få adgang til. Et rum, der synes at forbinde alle de foregående, at gå rundt om rummet og kun finde en dør, men ikke noget håndtag. At lægge øret mod døren og lige netop kunne ane lyden af hånd og pen mod papir, mens damp siver ud under døren. Blive stående sådan stille og fantasere sig til alt det, der bliver til på den anden side, mens skriften tager til og forvandler forfatteren til et værk, der bliver ved og ved som en sløjfe, et liggende ottetal, sin egen slutning og begyndelse. Thank you.